siger jeg dig på nummer 3. Den har vundet starten. Det skal du ikke. Jeg bliver utålig at være sammen med Ønsker. Jeg vil så sige, at jeg bliver også utålig til at vinde. Vi har en udgængning her. Vi har en udgængning her til nummer 4. Det er ikke Uwe, der skal køre nummer 4. Lien, du skal hvile den der. EcoSator Derby Race 2012. De passerer stallene her, og det indikerer, at halvdelen af løbet nu er tilbagelagt. Hvem skal til finalen i EcoSator Derby Race 2012? Our Heaven ser stærk ud. Canucci kommer udvendigt. Den hårde er heller ikke slået. Det er stenhårdt der over Heaven. Det er altså hårdt ud. Altså, jeg påvirker ham en lille smule, fordi man har jo rigtig dygtig, men han skulle lige have den sidste hjem. Nu er du klar til finalen. Kunne du tænke dig at trække den toppen igen? Ja, det kunne jeg godt. Jeg tror også, at han er stedet 500 kroner igen i standen. Her kommer de. Det er Dan Hård i øjeblikket. Det er også Our Heaven. På toppen den bliver trukket bagom. 4 heste, side om side. Hoved på hoved. Hvem skal vi ned på toppen? På toppen den kommer med 4 Our Heaven. Jesper Sønde. Jesper Sønde. Det er 4 Our Heaven, som er der. Nu har vi ind på toppen den. 4. Skulle vi ikke overstå ved hestene?